Jeg hedder Nikolaj Borge. Jeg er 51 år, og jeg fik min skakopvækst i Spagær Skakklub, hvor der var et rigtig, rigtig godt skakmiljø med en masse skakspillere, der gjorde, at jeg synes, det var verdens fedeste sted at være. Så der brugte jeg masser af min barndom og min ungdom, og det gjorde, at jeg faktisk spillede næsten fuldtid skak indtil jeg var 27. Og så tog jeg et break på omkring 17 år, hvor jeg ikke spillede en eneste turnering. Hvorefter jeg vendte tilbage i landsholdsklassen og klarede mig rimeligt. Og først og fremmest synes jeg, det var super, super fedt at spille DM. Og derfor har jeg holdt turneringsgang en lille smule ved live, sådan så jeg har haft mulighed for at spille med et par gange yderligere. Blandt andet i år, som jeg glæder mig super meget til. Jeg startede med at spille skak i Esbjerg Gære Skakklub. Jeg tror, jeg var 8 år, og jeg kom ned i et helt fantastisk, fedt, dynamisk miljø med en masse gode frivillige ledere. Der var både Helge og Sonja, der var Henrik Larsen, der var Svend Erik Lolle, og så var der en rigtig masse gode venner, som gjorde, at jeg blev hængende der. Her forleden, da jeg holdt stor rund fødselsdag, så havde jeg inviteret en række venner, og der kunne jeg jo konstatere, at fem af dem faktisk var nogen, jeg havde lært at kende igennem skak. Så skak har betydet meget for mig, og dem, der har inspireret mig, og som jeg har meget at takke for, det er helt klart dem fra Esbjerg Gære Skakklub i 80'erne og 90'erne. Grunden til, at jeg kom tilbage til skak igen, det var nok lidt en tilfældighed. Fordi efter 18 års pause, så er det ikke noget, man bare lige tænker, gud, hvad jeg savner det. Men jeg havde klaret mig rimeligt i holdskak i en periode, og det betød, at jeg havde fået racing nok til at stille op til DM. Og den mulighed, den tog jeg. Og jeg synes, det var sjovt. Og jeg kunne mærke, at det var rart at møde nogle af de gamle venner og skak-kollegaer. Så derfor har jeg vil ikke sige, at jeg har fortsat, for jeg har jo trods alt et ret lavt turneringsaktivitet. Det her DM vil så være min femte turnering i det her årtusind. Så det skal heller ikke lyde, som om jeg er super aktiv. Men det har primært nok været miljøet omkring skakken. Det, der interesserer mig ved skakken, det er, at jeg synes, det er et fantastisk spil. For det er så komplekst. Jeg har altid godt kunne lide at arbejde med kan man sige, komplicerede stillinger, komplikationer og angreb og den slags ting. Og jeg synes, at skak er et super fedt og komplekst og dynamisk spil. Og ja, jeg har jo, tror ikke, jeg kan regne ud, hvor mange timer jeg har brugt på det, men jeg har også spillet det i rigtig, rigtig mange år efterhånden. Og det satte sig egentlig også på at blive ved med. Mit bedste minde med skak, det er skak-OL i Manila i 1992. Og det var måske ikke så meget for det skaklige, men det var bare en fantastisk oplevelse at komme som ung studerende. Når man skulle en tur i byen i Danmark, så var det jo noget med, at man skulle tænke over, okay, hvad skulle man egentlig sige, når folk spurgte, hvad man lavede, fordi man skulle i hvert fald ikke spille skakspillere, for det var ikke at sige, man spillede skak, for det var ikke super cool. Så kom man ned til Manila, hvor det jo nærmest var en nationalsport på Filippinerne, og hvor at den daværende præsident Corazon Aquino bød velkommen til verdens næststørste skakbegivenhed. Og de havde brugt så mange ressourcer på det OL. Det var simpelthen så overvældende fedt at være en del af. Så det husker jeg. Jeg fik også en masse gode venner fra nogle af de andre lande. Jeg fik blandt andet svømmet om kap med Kasparov i poolen, og der var andre gode minder, så vandt vi jo også semifinalen i fodbold, mens jeg var dernede. Så der er mange gode minder fra den turnering. Så er det jo Danmarksmesterskabet. Der er en masse prestige på spil. Kommer en masse skakspillere, som er velforberedte og gerne vil vinde den her turnering. Og det vil sige, at man er oppe imod nogle spillere, som tager det lige så seriøst som en selv. Og så er det jo også en blanding af gamle venner, helt tilbage fra ens barndom. Og så er der også nogle spillere, som ikke engang var født, dengang jeg stoppede med at spille skak. Så der er sådan en dejlig diversitet i gruppen, som gør, at det er en blanding af hyggeligt og seriøst. Jeg tænker, at årets favorit er Jonas Bjerre. Dels fordi han er den, der har mest i racing, og så kommer han også lige fra et EM, hvor han har klaret det rigtig flot. Så det vil være min
min favorit. Det jeg forventer af det her DM i forhold til min egen indsats, det er, at jeg tager det seriøst og gør mit bedste. Og som jeg altid har gjort, prøve at vinde alle partierne. Det forventer jeg ikke sker. Men jeg forventer, at jeg får spillet en masse gode kampskak. Og jeg tror også, at i forhold til kan man sige, resultater og målsætninger, så har jeg spillet rigtig godt over det sidste lange stykke tid. Jeg har vundet en masse racing, og jeg har forhåbning om at kunne fortsætte med at ligge på i forhold til mit spil. Nu lavede jeg 4-9 for et halvt års tid siden, og jeg synes selv, jeg er blevet bedre siden. Så jeg tænker, at jeg skal lave lidt mere end 4 point. Men jeg synes altid, det er farligt at have konkrete pointmålsætninger. For der er jo mange små nuancer, der afgør, om man lige får et helt eller et halvt point. Jeg forventer at gøre mit bedste, og jeg vil være relativt tilfreds, hvis jeg kommer op på 50% eller derover, men jeg går selvfølgelig efter mere. En typisk dag til skak-DM fungerer sådan, at jeg de første par runder vågner meget tidligt, og i de sidste par runder vågner jeg lidt senere. Men jeg står vel op omkring en 7-8-tiden, går ned og spiser morgenmad. Så går jeg ofte en lang tur. Det kan også være, at jeg finder et sted, hvor jeg kan træne lidt. Og så går jeg op på værelset og forbereder mig, inden jeg lige skal ud og have en let frokost, inden partiet går i gang kl. 2. Aftenrutinerne afhænger meget af, hvornår man er færdig. Men typisk er man jo færdig omkring kl. 7-8 stykker, og så er jeg ofte rigtig sulten. Så jeg skynder mig ud og får noget at spise. Og så plejer jeg også ofte at være rigtig træt, så derfor så går jeg op på mit værelse bagefter og slapper af. Jeg bruger nok også ofte lige en halv times tid på at evaluere partiet, for lige at få afklaret nogle ting, eller så kan det godt ligge og rumstere for meget baghoved og forstyrre en til nattesøvn og fokus på det næste parti. Mit råd til nye forældre er, at de får sendt deres børn ned i en skakklub. For skak kan rigtig meget af det, som online gaming også kan. Det har bare den ekstra dimension, at det er jo lidt, kan man sige, tredimensionelt, og man møder rent faktisk andre mennesker. Og så har det jo også skakken også den her mulighed for at fordybe sig. Noget, som jeg tror er rigtig, rigtig sundt, som en, kan man sige, modvægt til mange børn og unges hverdag i dag, hvor det hele det går meget, meget hurtigt.